Halløj så derude, Mester Utrolig her. Vi har lige ramt 50.000 subs, og som lovet laver jeg en ny Q&A, så lad os komme i gang med spørgsmålene. Hej, jeg er din største fan, men vil lige spørge dig om, hvad for en sport du har gået til. Jeg har faktisk kun gået til én sportsgren i hele mit liv, og det er fægtning. Ja, en lidt anderledes sport, men det var ret sjovt. Jeg fægtede cirka i 5 år, tror jeg. Hvor stort er dit værelse? Alt for småt desværre. Pizza eller is? Det kommer lidt an på situationen, men for det meste vil jeg nok vælge pizza. Hvilken dansk YouTuber ser du mest? Selvom jeg laver ret mange videoer om dansk YouTube, så ser jeg faktisk ikke så meget af det. Hvad er din mening om tog? Det er helt klart bedre end busser og biler, og tog med køjesenge er ret hyggelige. Men jeg er enig med Indian Singing Dude. Tuk-tuks er bedre. Hvad er din yndlings anime-serie? Jeg har ikke set så mange anime-serier, men lige nu er det nok One Punch Man. Jeg kunne også godt lide de første sæsoner af JoJo. Hvad er planerne for fremtiden? 100.000 subs. Tror I det er muligt? Hvordan er det at være sej? Det ved jeg ikke. Det må du fortælle mig. Hvad kan du bedst selv lide at se på YouTube? Det er meget forskelligt, men noget jeg godt kan lide at se er disse videoer af Corridor Crew, hvor de reagerer på og forklarer hvordan visuelle effekter er lavet i film og serier. Ret interessant hvis man kan lide sådan noget. Har du subscribet til Herr Timmy? Nej, men det har jeg nu. Harry Potter eller Lord of the Rings? Helt klart Harry Potter. Jeg ved ikke, hvad jeg skal spørge dig om. Husk at like og subscribe. Præcis, 69% af jer, der ser mine videoer, er ikke subscribed. Det betyder, at I går glip af fede videoer som denne, så subscribe lige. Det er helt gratis, og så kan du altid ombestemme dig. Hunde- eller kattemenneske? Jeg er nok et hundemenneske, men det er også fordi, jeg aldrig har haft en kat før. Og så har jeg også hørt, de krasser ret meget. Xbox eller PS5? PS5, selvom jeg nok aldrig får fat på sådan en. Hvor mange andre kanaler har du haft? Jeg har den her, The Talking Thumb, og så en masse andre kanaler. Jeg tror antallet er op på 10 kanaler, men jeg uploader altså ikke på de fleste af dem. Hvad laver du, når du ikke laver YouTube? Jeg sidder alene og græder i et hjørne. Kan du godt lide at rejse? Hvis ja, hvad er dit yndlingsland så? Selvfølgelig kan jeg lide at rejse. Nogle af de bedste rejser har været til Rusland og Island. Der er noget ret vildt natur derovre. Hvis klokken er 13.43 i Paraguays tredje mindste by, og 2 plus 2 er lige med 22, hvorfor smager chokolade så af fint plukket og 36 timers tilberedt råkost? Hvad for en computer eller PC har du? Jeg har sådan en rigtig kasse. Det er vist en Workstation W1 Video Editing fra Komplet. Som navnet foreslår, er den ret god til redigering. I starten redigerede jeg på en IdeaPad Gaming 3 computer fra Lenovo. Vil du lave en video, hvor du læser sjove kommentarer op? Det kan det godt være. Jeg tror faktisk, jeg laver en video, hvor jeg læser hate-kommentarer op. Det kunne nemlig være ret sjovt. Hvad elsker du mest ved at spille Minecraft? Nok at man kan bygge og ødelægge alt i verden. Der er ikke rigtig andre spil i verden, der tillader en at gøre sådan noget. Hvornår begyndte du at se YouTube og få inspiration? Jeg tror, jeg begyndte at se YouTube tilbage i 2011. Jeg så det ikke tit, men kun når andre børn i skolen gjorde det. Der så man ting som New York's Harry Potter parodier og alle de sange med MS Paint animationer. Altså Skipper Bent, Sten med det ekstra ben og Ole-sangen. Så det var tider dengang. Kan du godt lide musik? Hvis du kan, please vil du så sige, hvilket yndlingsband du har eller sang? Nej, jeg hader musik. Ej, bare for sjov. Jeg lytter til alt slags musik og har ikke rigtigt et yndlingsband. Men lige for tiden har jeg hørt meget af Daft Punk's album Random Access Memories. Der er altså nogle ret store bangers på den. Hvornår vågner du? Klokken 7 på hverdag og mellem 10 og 11 om weekenden. Jeg ved ikke, hvad du kan bruge den her information til, men nu har du den altså. Hvordan fik du 50.000 subs, og er det nemt? Jeg blev bare ved med at uploade videoer konstant, og så fandt jeg nogle emner, som folk synes er interessante og godt kan lide at se. Det er ikke helt nemt, for det kræver ret meget arbejde at skrive, optage og redigere, men det er helt klart det hele værd. Hvilken årstid er din yndlings? Det er nok sommer. Vinter er ret godt, og julen finder også sted, men hvis der ikke er sne, så er der bare koldt og mørkt hele tiden. Om sommeren er der varmt og grønt, solen skinner, og der er lyst om aftenen. Bare en magisk tid generelt. Hvorfor er det en grøn smiley, du har som profilbillede? Det ved jeg ikke. Hvorfor har du en grøn smiley som profilbillede? Yndlings Star Wars film. Det er virkelig lang tid siden, jeg har set Star Wars filmene. Hvis jeg skulle vælge, ville det nok være julespecial episoden. Kan du lave en blog? Sådan der. Hvad er din yndlingsfilm eller serie?
Min yndlingsfilm er nok Inception, og nogle gode serier er nok det amerikanske The Office og Arcane. Men det var alt for denne Q&A. Tusind tak til alle, der har stillet spørgsmål, og her er nogle andre spændende videoer, som I kan tjekke ud. Men jeg smutter nu, så vi ses i den næste utrolige video.